Hej og velkommen tilbage. I dag har jeg mine opbrugte produkter fra august at dele med jer, og jeg har ikke sådan vildt mange i forhold til, hvad jeg plejer, fordi det er kun en måned siden, jeg har lavet sådan en video her, men jeg har opbrugt nogle ret store ting, så der er ved at være trangt med pladsen i min lille kasse med opbrugte produkter, og jeg elsker at filme de her videoer, så jeg tænkte, at det gjorde nok ikke noget, jeg filmede en, der er lidt kortere, end de plejer at være. Det første, jeg har hernede, er en balsam, og den er fra Davines. Det er deres oil conditioner, og jeg elsker Davines hårplejeprodukter. Jeg har ekstremt mange hårplejeprodukter, så jeg prøver lige så stille at arbejde mig igennem dem, men jeg kunne helt klart godt finde på at købe den her igen, når jeg en dag er færdig med alle de ting, jeg nu har liggende. Den dufter utrolig kraftigt og meget blomstret. Jeg kan personligt godt lide duften. Men jeg kunne forestille mig, at der er mange, der vil synes, den simpelthen er for meget, fordi den er ekstremt kraftig. Det er ikke noget, der generer mig, fordi jeg som sagt godt kan lide den, men den er super fugtgivende. Og der står den her til alle hårtyper, og det kunne jeg egentlig godt forestille mig, fordi selvom det var en ret fed konsistens, eller balsam har, så er den ikke tyngende på håret. Det er den, jeg har brugt i dag faktisk, og mit hår er dejligt velfugtet, men uden at føles fedtet på nogen måde. Jeg kan personligt godt bruge den i hovedbunden, uden der er nogen problemer, og det synes jeg er perfekt, så jeg kunne sagtens finde på at købe den her igen. Og som noget nyt er jeg begyndt at linke til alle de produkter, jeg kan finde nede i beskrivelsesboksen, sådan så I hurtigt kan finde de produkter, jeg snakker om. Jeg skriver altid navnene alligevel, men jeg får alligevel rigtig mange forespørgsler om, hvor man kan købe ting der til henne, så jeg tænkte, at jeg ville prøve at se, om jeg ikke kunne få implementeret nogle links direkte til produkterne, hvis det er en hjælp for jer. Det håber jeg, det er. Det må I meget gerne give mig noget feedback på, om I synes, det fungerer. Okay, det næste, jeg har her, er fra Nivea, og det er deres In Shower Body Lotion, og den her er med duft Nourishing Cocoa, og jeg elskede det her produkt. Det er budgetvenligt, det er genialt, og det sparer mig en hel masse tid. Jeg har lavet et blogindlæg omkring det. Det er egentlig bare en body lotion, du kommer på i badet, efter du har brugt din shower gel, og så vasker du det af igen efter et par sekunder, og det efterlader din hud lækker og velfugtet. Jeg brugte det sidste op i dag faktisk, og min hud føles skøn. Jeg behøver ikke en rigtig body lotion, når jeg bruger den her, og det sparer en hel masse tid. Så hvis du er lidt den dovne type, så vil jeg helt klart kigge på dem her. En anden body lotion, jeg også har brugt op, er fra Derma, og det er deres Echo Body Lotion Woman. Og den her er parfumfri, og det var egentlig derfor, jeg købte den. Jeg havde haft den før, og jeg huskede den som en god body lotion, men jeg kan simpelthen ikke lide den, at jeg er kommet frem til. Så den kommer jeg ikke til at købe igen. Hvor lækkert, der sidder lige noget tilbage på tuten der. Den tog en krig at bruge op, så jeg er så glad for, at den endelig er slut, fordi det tog vanvittigt lang tid, og der er 500 ml i, og det er selvfølgelig også en rimelig stor størrelse. Den er som sagt parfumfri, hvilket jeg godt kan lide i min body lotion, fordi du smører sådan set en body lotion over hele kroppen, og det kunne måske godt være en mulighed at skære parfume ud der, når du kommer det på hele kroppen. Det er et rimelig stort areal, men selvom ingredienserne i den her faktisk er rigtig, rigtig fine, så føltes den bare klistret og ulækker på huden, og den var lang tid om at trænge ind, og den var bare ikke særlig lækker at bruge. Den føltes som sådan lidt om at smøre gummi på huden, og det er ikke lige min foretrukne følelse. Jeg har en kæmpe mæssig balsam her fra TG's S-Factor linje. Det er deres Diamond Dreams Conditioner. Og jeg brugte shampooen op og havde den med i min sidste opbrugte produkt. Og det tog mig en eller anden grund lidt længere tid at bruge balsam op. Jeg har delt den med min søster her på det sidste, fordi jeg simpelthen havde givet op på den alene. Den kommer jeg nok ikke til at købe igen primært, fordi jeg er træt af den, og den gjorde ikke det store for mit hår på den lange bane. Jeg kunne forestille mig, at du godt ville kunne lide den, hvis du havde fint hår, men jeg har simpelthen brug for mere fugt, end hvad den her kan give mig. Så har jeg brugt noget så mærkeligt som min badehætte op, og det her er sådan en, jeg har købt i Matas til 30 kroner eller sådan noget, men I kan se, hvor slap elastikken er blevet. Jeg bruger badehætte de dage, jeg ikke vasker hår for at slippe for, at mit hår bliver vådt alligevel. Så står jeg med en fin badehætte på, og nu er den her altså bare færdig. Jeg har købt en ny fra Soap & Glory, som jeg synes er meget coolere end den her, så jeg kommer nok ikke lige til at købe den forløbig. Jeg har brugt en lille rejsestørrelse Davines Wellbeing Shampoo op, og den brød jeg mig egentlig ikke særlig meget om. Jeg synes ikke, den gjorde mit hår ordentligt rent. Den var egentlig ikke noget fantastisk, og Davines er jo et forholdsvis dyrt mærke, så jeg vil ikke gå ud og købe den her i den fulde størrelse, fordi jeg synes simpelthen ikke, at den er prisen værd. Jeg har en body scrub fra The Body Shop, og det er deres Coconut Body Scrub, og jeg kunne rigtig godt lide den her, fordi mange af The Body Shop's body scrubs sjov ordkombination der, føler jeg hurtigt, at skrubbekornene bliver opløst. Men skrubbekornene i den her var på fast form. Jeg er ikke helt klar over, hvad de var lavet af, men kornene her i blev i hvert fald ikke opløst. Den var ikke
super fedtet på huden, men efterlod den alligevel blød og lækker efter brug, og jeg kunne rigtig, rigtig godt lide den. Jeg synes ikke, duften var specielt spændende til gengæld, så jeg ved ikke, om jeg kommer til at købe den igen, fordi jeg synes egentlig også, at de er lidt dyre i forhold til, hvad det er. Jeg gider ikke bruge så mange penge på body scrub, fordi ærligt talt, så kan man mixe en super fin en hjemme, uden de store problemer, men jeg kan godt lide at bruge body scrubs, så jeg ved det ikke. Måske, så måske jeg kommer til at købe dem i fremtiden, hvis den er på tilbud. Jeg tror ikke, sandsynligheden er så stor, men jeg kunne rigtig, rigtig godt lide den. Okay, mere hudpleje her. Skin Truth Toner, Nourishing Toner, kunne jeg rigtig godt lide den her. Det var en, jeg fik gennem Nice Hair, mit job hos Nice Hair, at teste, og jeg synes, den fungerede rigtig, rigtig godt. Jeg har også deres cleansing milk her, jeg brugte på begge to op. De irriterede ikke min hud, de er meget, meget prisvenlige. Jeg fandt den inde på en hjemmeside, der desværre ikke sender til Danmark, så jeg ved ikke, om jeg kan finde et link til den. Men jeg skal se, om jeg kan finde linket ind til Nice her, hvor man får det i de her lille rejsekit. Jeg har også lavet en helt anmeldelse af den, som jeg vil linke ned i beskrivelsesboksen. Men som sagt, ingen hudirritation her. Bare helt fin basic hudpleje, som fungerede rigtig godt og holdt min hud dejligt velfugtet. Så hvis jeg havde muligheden, ville jeg nok prøve at se, om jeg kunne få fat i det en gang i fremtiden. Men sandsynligheden er nok ret lille. Jeg tror, det eneste makeup produkt jeg har, er det her, og det er fra Gosh. Jeg mener, det er deres Click & Conceal concealerpen. Alt skriften er røget af, og lige pludselig var den egentlig bare brugt op. Jeg havde besluttet mig for, at jeg lige ville bruge det sidste, men så var der ikke flere klip tilbage, så det var fint nok. Den kommer jeg ikke til at købe igen. Jeg synes ikke, den var særlig effektiv. Jeg har den i farven 01 Light. Den gjorde ikke så meget for mig, for at være helt ærlig. Highlighter, det er ikke specielt godt, og ja, det ved jeg ikke. Den var lidt tør i konsistensen også. Fremhævet tørhed omkring øjnene simpelthen, så ikke noget produkt, jeg også er lidt tilfreds med. Jeg har Dermalogica Ultra Calming Mist, og den her smed jeg simpelthen ud. Jeg havde besluttet mig for at bruge den op, men da jeg så ville spraye på min vatrondel for at bruge den som skin tonic, så havde væsken altså skiftet farve og lugtet underligt, og jeg havde ikke haft den specielt lang tid. Så det ved jeg ikke, det undrede mig lidt, især fordi der står, at den kan være åben 24 måneder. To år altså, uden der sker noget, og det fungerede ikke helt, vel? Så det her, det er nok ikke et produkt, jeg kommer til at købe i fremtiden, i den fulde størrelse. Det var jeg egentlig lidt skuffet over. Jeg kunne ikke godt lide produktet, da det fungerede for mig. Jeg husker det ikke som noget fantastisk, men jeg husker det da som en udmærket skin tonic, men det er ikke noget, jeg kommer til at købe den store størrelse af. Jeg har min Rynspil Organic Care Eye Cream her, og jeg troede, den ville tage mig meget længere tid at bruge op, end den gjorde. Jeg kunne rigtig godt lide den her øjencreme. Tror ikke, jeg kommer til at købe den igen, fordi for det første tror jeg, at den her linje er ved at udgå, og for det andet så vil jeg gerne prøve nogle andre øjencremer. Den kom med en pumpe, og du fik 30 ml i. Den var parfumefri, fugtede helt fint omkring øjnene, og meget, meget basic øjencreme. Jeg synes, det var lidt irriterende, at pumpen var så svær at dosere. Man kom hurtigt til at trykke alt for meget produkt ud, hvilket betyder, at der gik en del til spilde, hvilket jo ikke er optimalt. Men prisen er meget rimelig på det her produkt, og jeg linker selvfølgelig til det, hvis der er flere tilbage af det, fordi jeg synes, det er en genial budgetvenlig øjencreme til dig, der lige er ved at starte ud med øjencremer. Okay, sidste produkt, jeg har at snakke om, ligger en lille pose her, fordi låget røg af. Og det er fra The Body Shop, det der Shea Shower Cream. Og jeg kunne rigtig godt lide det her produkt. Jeg har haft det i den fulde størrelse før. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at købe det igen i den fulde størrelse, fordi der er mange andre badeprodukter, jeg gerne vil prøve derude. Men jeg kunne rigtig godt lide det. Jeg synes, det efterlader huden dejligt blød i forhold til så mange andre shower gels, der godt kan efterlade huden lidt tør i det. Og så kan jeg godt lide den nødeduft, den havde. Og det her, det var bare noget, jeg havde med, da jeg var ude at rejse i England. Det er derfor, jeg har så mange rejsestørrelser. Det er simpelthen alt det, jeg har haft med på ferie her hen over sommeren. Men en helt fin shower gel, som jeg godt kunne overveje at købe igen. Jeg tror bare måske ikke, det kommer til at ske i realiteten, fordi jeg som sagt har kigget på andre ting, jeg hellere vil prøve. Men i hvert fald en anbefaling. Det var alle de produkter, jeg havde brugt op i august. Jeg håber, I kunne lide den her video. Tusind tak, fordi I så med. Stay beautiful.